Nå, nu vil jeg fiske. Er det blevet mere lavvandet, siden vi kom? Ja, det tror jeg. Hold da kæft, mand. Yes! Ej, her, du har kastet lige ud i den, mand! Ej! Så er du nettet! Så er du nettet! Ja! Ja. Nå, jeg kan ikke fange den her. Kæft, du kastede lige ud i den, mand! Ja. Jeg har lige kastet mit fløjte derude. Jeg vil bare have... Jeg får noget af det grønne der. Hvor er vi henne? Jeg er lige ude foran mig nu. Ja. Er den pæn? Ja, det synes jeg. Giver du mig nette? Vil du selv? Vil du selv? Jamen, du skal nok folke den helt ud der. Vil du selv? Ah, nej, ah, nej, det er fint. Kom bare. Bare tage tid til at rulle. Du har lige sat kastet ud, John. Ja, ja, ja. Det er en flot fisk. Det er det. Skal jeg gå derhen, eller vil du have den her? Det vender sig nok lige om lidt her. Kommer her. Det kommer nok her om lidt. Ja. Bare blive der. Ej, en flot fisk. Det er en flot fisk. Vente. Ja, det gør jeg. Det er en 2 kilos. Ja. Noget lignende. Ej, en flot fisk. Bare ned med nettet. Den er ikke færdig nu, er den? Yes. Ej, det er en flot fisk, mand. Ej, det er en flot fisk, mand. Wow! Wow! Hold kæft, den er flot. Kæft, den er flot, mand. Er du sindssyg, ja, mand. Sådan. Sådan. Sådan skal det gøres, mand. Flot fisk. Så er vi med i kampen, du. Vi snakker... Wow. Vi snakker lige om det. Ja, ja. At det... Og det... Hold kæft, vi har ikke fanget noget længe. Ja, ja, ja. Det er flot fisk, den der. Ja, det er det. Ja, det er meget flot fisk. Ja. Skal jeg lige tage krogen ud af den, så? Ah, nej, jeg har kommet op af nu. Skal lige fri af de der glatte sten her. Krogen er ude. Flot fisk, den der. Sådan, mand. Sådan. Det får regn der. Åh, ja. Fint fisk. Den er lige omkring 62, 61, 61.
2. 2 kilo. Hvor meget? 2 kilo. Det sagde jeg jo. Okay, du. Ja. På god gammel siger. Ja, ja. Sådan der, du. Godt lavvandet.